Hej, jeg hedder Trine Ross, og jeg står her og fryser i København. Men om ganske få uger, så skal jeg være i Madrid. Og du kan komme med på min kunstrejse, hvis du har lyst. Det er ærligt talt, og når jeg selv skal sige det, en virkelig fed kunstrejse. Madrid har i forvejen noget af det ypperste kunst i verden, og jeg har valgt det bedste af det bedste af det bedste ud. Det vil sige, vi skal se Las Meninas af Velázquez, vi skal se Guernica af Picasso, vi skal se Goyas Maya, både med og uden tøj på. Vi skal simpelthen se noget af verdens bedste kunst, samtidig med at vi spiser superskøn spansk mad og har det hyggeligt i Madrid, som er en af mine favoritbyer. Du må ikke sige det til mine andre destinationer, men det er virkelig en skøn by at opholde sig i. Du kan komme med til 2024-priser, selvom det er et iskoldt 2025, vi befinder os i. Skynd dig ind på min hjemmeside, og så ses vi ganske snart.